Alt vi skal bruge til dette forsøg er en spand, en indgangspipette, nogle små pinde, en fingerprikker, en spritserviet og et ellenkort. Først tager du en indgangspipette og drypper en dråbe vand på de fire felter på ellenkortet. Så tager du spritservietten og spritter din finger af. Nu tager du fingerprikkeren og prikker hul på siden af fingeren. Så tager du en af de små pinde og smører blodet ud på hver af de fire felter på ellenkortet. Det er her vigtigt, at du ikke bruger den samme pind til hver. Det er vigtigt, at du smører blodet ud på hele feltet for at få det bedste resultat. Når du har smurt blodet ud på hver af de fire felter, skal du vippe kortet i 60 sekunder. Ud fra hvordan blodet det reagerer med de tre antistoffer, kan bestemme blodtypen. Hvis blodet i kontrolfeltet begynder at klumpe, skal du lave forsøget om. Her kan vi fx se, at det er en A-resus-negativ blodtype.